Action. Lærested, planlægning og udførsel. Vare. Ny vare. Giv den et varenummer. Beskrivelse af varenummer. Styk. Pris på varen. Salgspris. V1 og gruppe 1. Leverandør Danfoss og varenummer. Ja. Så ind i handlinger. Opret lagervare på allokation. Nede her giver du den lager. OK. Og OK. Og ind i planlægning og montering. Lagervare på allokation. Skriver vi varenummer. Så her, hvis du skal give dit varenummer en lokation, der ikke allerede eksisterer, så kontrol og F4 for at komme ind i det her. Placering. Ny. Så den nye lokation. OK. OK. Og så kan du så finde den hernede. OK. Og så har du oprettet en ny vare og en ny lokation. Nice.